Der gik ikke lang tid, så kunne jeg smile og var glad lige med det samme. I Danmark der er glæden og kærligheden først. Når man har den, så sætter man sig ned og hygger sig med det, og så tager man uddannelse, hvis man gider. Glæde og kærlighed først. Jeg synes jo, at han er fantastisk at høre på. Og jeg synes, det er nogle fine historier, han fortæller. Og jeg synes, det er nogle fine historier, han binder op på og bruger sig selv som gennemgående historie. Det synes jeg er rigtig fint. Og i min hjerne er der meget stort område for alle frityrevarer, der er paneret. Det ved jeg ikke, om jeg kalder det. Der er nogle guldkorn i det, han siger. Lige så hurtigt den finder det, så siger den, angrib fiskefilet. Jeg synes, det var kanon morsomt. Og rigtig lærerigt. Men det er det der surstråling der, det kan jeg rigtig godt lide. Og man kan altså stråle sur fra 0 til 10 i surstråling. Det kan ikke blive mere end 10. Og selvfølgelig kan vi alle sammen have en dårlig dag, og så bliver vi lidt småsure, men bliver gode igen. Men der er nogen, de har surstråling som grundpræference i deres kommunikationsværktøjskasse. Lille surstråle for mig. Bare 1,5, tror jeg. Hvem har smidt kakken ud til vasken uden at tage en ny? Surstråle 4, lige med det samme. Det er en surstråle 7. Men jeg ved godt, at man er en ægte surstråler, som du er, så kan det ikke bare gå væk. Så du var ned på en 3'er. Og hvis du kan mærke, det kommer, så siger du til os, jeg skal stråle og har det dårligt, og så går du ud af en busk. Jeg synes selv, det er inspirerende. Jeg bliver glad hver gang. Og det vigtigste for mig er jo, når de går herfra og har haft en glad dag, og kan gå hjem og sige til deres partner eller deres kollegaer, altså, nu skal du høre, ikke? Og turde sige noget, som de ikke har turde sige før. Så er de kommet skridt videre. Jeg er skyldig, siger jeg så. Jeg synes, det er et dejligt arbejde. Jeg kan rigtig godt lide det. Kender du hende? Jeg synes, det er meget inspirerende at gå tilbage til sin arbejdsplads, og med de redskaber, han giver en i sit foredrag. Jeg stod for enden af min skolevej, og jeg tænkte, hvad kan jeg blive? Og der var en trend i tiden, da jeg var ung, den hed, at hjernen kasabel kan du altid blive konstabel. Så siger jeg, nu er jeg også blevet soldat. Så sagde hun, gud døde, men det har vi da ikke aftalt. Ikke? Så jeg skrev med store hvide bogstaver hen over bagsmækken på kanonen, gå gladere uden, da du kom ind. Hvis man strålede sur, så bliver man kysset og befølt. Det var så en aftale. Det er jo det, hele livet handler om. Freddy, hvis du kan fange det her moment i livet, så har du alt. Gå gladere hjem fra arbejde, end da du kom. Så jeg vil sige til jer, hvis I ikke har det, som vi plejer, så må I ringe til Freddy Meier. Kan I have det godt?